det er de ikke interesseret i, fordi danskerne vil ikke købe. De danskerne spørger altid, hvad det koster. Ikke også? Men nu er der altså 2 forhandlere i Danmark, og jeg har ikke nogen, jeg ved ikke, hvordan det går. Og det er jo så nede fra Korea, den sydlige del i Korea, Hyundai, ligesom vores biler, ikke også? Ja, og skibsværfterne. Ja, ikke mindst. skibsværfterne ikke mindst, ja. Og så har vi en mere. Ikke også? Altså, Sydkorea er jo virkelig med på det på mange måder. Og det her, det er så også en kineser. Og der har de så valgt, altså uden at have de hvide pletter med, som sådan. Så der er jo sådan lidt forskellige. Og den her sidste, det er Panasonic, hvor man, de har været med længe, japanerne. Ja, altså, det ligner også de første solpaneler, man så. Ja, sådan kan man godt sige det, ikke også? Og de har jo sådan, de vil jo godt spille lidt, og så videre, så videre. Og den er jo så nummer 2 mest effektive, at vi tester her på vores station. Det er den her fra Panasonic. Og dem, der laver flest solceller i verden, altså tæt på 60-62%, det er Kina. Og så kommer Taiwan, så Tyskland og så Japan. Det er sådan de 4 lande, der er førende. Der er også andre, der producerer, men det er minimalt. Ja. Det er det. Så vil jeg lige vise jer hurtigt her, og så synes jeg lige, vi skulle gå ud til en anden månestation, vi har lige herude. Så.